Og det er torsdag aften. Kristi Himmelfart. Vi er også fiskeri. Og det er søet. Der er altså masser af fisk herude endnu, stadigvæk. Og det er kampstærke fisk. Jeg prøvede først med powerbait, men den nappede de for mig til og pjattede lidt for meget med. Så blev der skiftet til gennemløber igen. Gul og sort. Og ja, hvad skal jeg sige? Det tog 10 kast. Så var der en flot regnbord på igen. Jeg kan lige se den her. Sådan. Vi er også lidt fiskeri. Kristi Himmelfart aften. Erik Ekvær Petersen. Jeg er derude.